Velkommen til Kort Nyt, hvor det i dag skal handle om regeringens nye finanslovsforslag. Den gamle VK-regering har efterladt sig et underskud i den danske statskasse på hele 96 milliarder kroner og en meget høj arbejdsløshed. Det skal den nye regering nu prøve at råde bod på. I det nye finanslovsforslag vil regeringen ophæve det 10 år gamle skattestop med en undtagelse af boligskatten. Et skattestop, som ellers har været VK-regeringens mærkesag. SF og de radikale vil altså gøre det muligt at hæve skatterne igen. Selvom denne stramning af finanslovsforslaget vil regeringen på grund af det store underskud alligevel føre en lempelig finanslovspolitik. Regeringen vil øge efterspørgslen ved at gå ind og sætte statens indtægter ned og øge udgifterne. De øger dog alligevel indtægterne lidt ved at hæve skatter og afgifter. De har blandt andet lavet en fedtafgift, men til gengæld vil de øge udgifterne blandt andet igennem offentlige investeringer. De har således på kort sigt en plan om, at beskæftigelsen skal øges med 9.000 personer i 2012 og 12.000 personer i 2013. Og til at gøre os lidt klogere på det nye finanslovsforslag, kommer økonom Andreas Svendsen og fortæller os lidt mere om det. Velkommen. Jo, tak. Hvad er din holdning til regeringens forslag til at øge beskæftigelsen? Ja, som du selv sagde før, så vil regeringen øge beskæftigelsen med 9.000 personer næste år og 12.000 personer i 2013 ved at fremskyde offentlige investeringer. Og det mener jeg er en meget sikker måde at gøre det på. Risikoen ved at gøre det er ikke så stor, og det er en måde, som danskerne kan føle sig trygge ved. Okay. Kan du komme nærmere ind på, hvordan? Altså når man fremskyder offentlige investeringer, så betyder det, at man lægger arbejde i at forbedre vejene, f.eks. skoler, hospitaler osv. Så hvis det er nok der, hvor du ser meget vejarbejde nu til dags. Kan du forklare lidt mere om den lempelige finanspolitik? Ja, det er sådan, når man fører lempelig finanspolitik, så vil man gerne øge efterspørgselen. Og det medfører, at BNP'en stiger, og beskæftigelsen stiger, og inflationen, den stiger også samt importen. Det negative ved det er dog, at betalingsbalancen, den forværres. Betalingsbalancen, det er balancen mellem eksport og import. Det er jo klart, at når importen stiger så meget, så forværres betalingsbalancen. Tak skal du have. Og videre til sporten.